Hej alle sammen, mit navn er Amin Mujinovic. Jeg er Regional Sales Manager i Hovmand, og i dag skal vi tale lidt om, hvordan det er at have tunge løft på arbejdspladsen, samt hvor meget man egentlig må løfte som medarbejder i en virksomhed. At kende grænserne for, hvor meget man bør og må løfte på arbejdspladsen er ret vigtigt, især hvis man ønsker at have et sundt og velfungerende team mange år fremadrettet. Den seneste forskning viser rent faktisk, at holder man sig til grænserne, der er beskrevet, jamen så får man et team, som har mindre sygefravær og en bedre produktivitet. Mænd og kvinder er forskellige, derfor må mænd løfte op til 25 kg, og hvis man er kvinde, op til 16 kg. Og de her tal det er altså tæt på kroppen. Konsekvenserne af at løfte forkert eller for meget kan deles i to forskellige ting. Den første, det er de akutte konsekvenser, der kommer som overbelastninger i ryg, og de langsigtede, det kan være konsekvenser såsom overbelastninger, som bliver kroniske, samt diskusprolapser og deslige. Her hos Hovmand, der hjælper vi med alle de tunge løft, lige fra 0 kg og helt op til 300. Det betyder, at netop hos dig, der kan vi hjælpe med at løfte ruller, tønder, dunke og alt muligt andet op til 300 kg, så produktionen hos dig og dine medarbejdere får en sundere og nemmere hverdag. Et rigtig godt eksempel er Danish Crown i Aabenraa, som er en leverpostejsfabrik. Leverpostej skal jo pakkes ind i plastik, og i gamle dage, der tog medarbejderne simpelthen folierullerne direkte fra pallen og satte dem ind i maskinen ved håndkraft. De her folieruller kan altså veje op til 50 kg. Den dag i dag, der bruger de en Hovmand løftevogn i fuld rustfrit stål med et MRP2-værktøj. Det her værktøj er specielt designet til at løfte folieruller direkte fra paller og sætte dem af direkte ind i en folieringsmaskine. Og det betyder, at vi effektivt har fjernet deres tunge løft.